dag nummer 67, 68, 69 af vores blaffertur til. Vi startede ud med morgenmad på gaden, inden vi skulle ud og købe et SIM-kort til vores telefoner, og det tog altså flere timer. Så gik vi igennem de kinesiske gader, ud for at finde et godt sted at blaffe. Forstår han det ikke? Det at blaffe, det er ikke super populært her i Kina, og vi har en del bøvl med at forklare, hvad det er, vi prøver på. Heldigvis er kineserne mega søde og hjælpsomme, og vi får derfor også nogle hurtige lift. Vi har lidt svært ved at bruge vores telefoner, ligesom vi plejer, og derfor har vi ikke helt styr på vejrudsigten. Så vi ender på et offentligt toilet for at kunne sove videre. Tilbage efter vores kære telt, og så ud og blaffe videre, selvom vi er ret trætte. Og det går ikke så godt. Her sidder vi i kulden i 2 timer. Vi er trætte af at fryse. Men der stopper en motorcykel, som bor i Beijing. Nu har vi altså et sted at være, når vi kommer frem. Det giver os lige lidt godt humør. Og med smilet tilbage på læben, så får vi hurtigt et lift. Endelig lift på en lastbil. Motorcykel guy. Hvor er han? Vi kom til den næste lille by, hvor vores nye ven også er. På et billigt hotel, hvor vi får et værelse til kun 60 kroner. Det er hun med i orden. Vi har lige fået tørret vores kære telt her. Så nok snart bliver smidt ud. Ikke nok med, at hotelværelset er billigt, så kan vi altså gå ud og spise for kun 30 kroner. Og så er vi klar til at tage videre mod Beijing dagen efter. Altså de kinesere, de vil bare have, vi skal løbe da. Men vi klager ikke. Det gør vi bestemt ikke, nej. For de var så søde at køre os ind til den kinesiske mur, ligesom vi drømte om. Vi laver en helt dyr, som var større bil, der holder køl i der. Kører I mod Beijing? Ja. Og bare sådan der, så var der lift til Beijing, hvor vi skal mødes med vores kære motorcykelven. Good to see you. Again. Chinese friend. Og her får vi et tørt sted at sove for natten.